Vi ruller. Når man har behov for at finde et bilag på sin patient, så går man i arkiv, som ligger her nederst ude til venstre. Og det ser sådan her ud. Som udgangspunkt er det 90 dage, man ser. For at få det vist, klikker man bare på den tekst, man nu gerne vil se, så bliver der vist et billede hernede, hvor der godt kan stå ikke klar, men det er ikke ens betydning, at man ikke kan se det. Skal man lige dobbeltklikke på den. Det her er jo en test. Og så åbner den så bilaget op. Lukker jeg det lige igen. Hvis man vil finde noget, som er længere tid tilbage måske, kan man jo sætte en søgeperiode op her og søge. Der er nogle kategorier, det bliver listet efter, alt efter hvad det er for noget type bilag, som man har lagt ind. Her er det for eksempel undersøgelsesvar eller materiale fra patienten. Og der er så underkategorier eller dokumenttyper under kategorierne. Det er så de her, som vi ser her ved pilen. For eksempel et EKG, hvis man får et EKG, som skal godkendes, så vil der komme en personlig opgave til den ansvarlige kontaktlæge, og den vil så poppe op. Den vil ikke